Mit navn er Pernille Hakbøl Madsen. Jeg underviser i dansk på lavedansen i UCSJ, og den her film handler om at arbejde med sociale medier i danskundervisningen i folkeskolen. På det her første slide viser jeg et kompetencehjul til dansk. Det stammer fra udgivelsen eller bogen Kompetencer i dansk fra 2009. Den anden måde at tænke danskfaget på, det er altså en måde, hvor vi først og fremmest kigger på, hvad er det for nogle kompetencer, eleverne har brug for at udvikle, og hvilke af de her kompetencer kan danskfaget så medvirke til at udvikle. Det er et interaktivt hjul, som I kan finde på nettet. Man kan sig selv dreje på det, men den inderste cirkel viser de her tre kompetencer, som danskfaget i særlig grad kan være med til at udvikle, altså sociale, fortolkningsmæssige og kommunikative kompetencer. Der er også nogle underinddelinger, dem kan I se på hjulet. Så er det sådan, at danskfaget beskæftiger sig med tekster. Og tekster kan være af forskellige art. Det kan være helt private tekster, det kan være fiktive tekster, det kan være interaktive tekster, semi-offentlige tekster og også offentlige tekster. Og det er altså, når vi arbejder med sociale medier, så kan vi altså både befinde os i de offentlige, semi-offentlige og faktisk også private tekster og rigtig tit interaktive. Samtidig så har enhver tekst en udtryksform, og alt efter hvilke sociale medier vi er i gang med at beskæftige os med, jamen så kan der være tale om udtryksformen skrift, eller det kan være levende billeder, det kan være tale. I hvert fald er der ingen tvivl om, at ud fra det her kompetencehjul, så vil vi ramme ind i danskfaget, når vi beskæftiger os med sociale medier. Men hvordan kan vi egentlig beskrive sociale medier? Denne her model, den stammer fra bogen Sociale medier i skole og fritid, og jeg vil lige prøve at beskrive sociale medier af 1., 2. og 3. grad. Ganske kort. Når vi taler om sociale medier af 1. grad, jamen så vil det typisk være sådan, så der er en producent, det kunne være offentlige institutioner og deres hjemmesider, der er en tekst, og så er der en modtager. Men der er altså ikke som sådan invitation til, at man interagerer. Man kan eventuelt stille spørgsmål, men det er egentlig også, hvad skal vi sige, højden af, hvor meget modtageren kan deltage. Det vil sige, at der sker en meget lille grad af interaktiv indholdsskabelse. Sociale medier af anden grad, der er sådan et program, eller sådan et fænomen som Mads og Monopolet, et godt eksempel, fordi der har vi altså at gøre med et socialt medie, hvor teksten inviterer til interaktion, men der er jo ikke, altså man kan skrive undervejs i programmet, man kan stille spørgsmål, men det er så, altså det er den form for interaktion, der sker. Der er altså nogen grad af interaktiv indholdsskabelse med det her personlige formål, at man gerne vil stille spørgsmål. Sociale medier af 3. grad kræver mindst 2 interagerende parter. Det vil sige, at der skal alle parter være interesseret i at interagere og at deltage i indholdsskabelsen. Det kunne for eksempel være blogs. Det ligger indbygget i en blog, at man forventer kommentarer og svar. Men det er også for eksempel, når man spiller sådan nogle fælles computerspil, hvor man spiller sammen og også samtidig snakker sammen, chatter derinde og altså er afhængig af, at begge eller flere parter er med til at skabe indholdet. Tilbage til kompetencehjulet. Når vi arbejder med sociale medier, jamen så kan vi udvikle netværkskompetence. Og det kan beskrives sådan her, eller den kan beskrives sådan her, at kunne opbygge og vedligeholde og aktivt tage del i et fællesskab, at kunne se, møde og forstå mennesker og ytringer i den kontekst, de indgår i. At kunne kommunikere hensigtsmæssigt i situationen, altså på mediet, i mediet, at kunne konstruere troværdige selvfortællinger, altså skabe de her fremstillinger af sig selv, at kunne udvise empati også over for dem, man ikke kan se, og at kunne deltage i fredelige løsninger af konflikter. Meget relevant at arbejde med i forbindelse med alle former for kommunikation. Altså at arbejde med sociale medier kan styrke nogle danskfaglige kompetencer, og samtidig så må vi også lige være bevidste om, at de her sociale medier, de er danner ramme for relationer. De her relationer kan være gensidige eller ensidige, altså gensidige, hvis vi kommunikerer med nogen, deltager aktivt, og ensidige, hvis for eksempel vi følger nogle idoler på Instagram.
Relationerne kan være stærke eller svage. Der sker rigtig meget fatisk kommunikation, den form for kommunikation, hvor det er kommunikationen i sig selv, der er i centrum, hvor det handler om at holde kontakt, at være i forbindelse, at holde relationerne i gang. Vi kan også diskutere, om meget af det, der sker på de sociale medier, handler om like-hunting, altså at vi lægger ting ud, vi statusopdaterer, vi gør forskellige, og det gør vi, fordi vi gerne vil vide, at andre de anerkender vores indlæg. I bogen Sociale medier i skole og fritid, der foreslår forfatterne at bruge denne her model, når man skal planlægge undervisning, hvor man bruger sociale medier. Altså, man skal forholde sig til, hvilke sociale medier, hvorfor, hvordan vil man anvende dem i undervisningen, hvad er det for et fagfagligt indhold, man vil lægge vægt på, og hvilken form for didaktik eller pædagogik vil man lægge til grund for måden at planlægge og arbejde med emnet. Desuden så nævnes 8 aspekter af de digitale kompetencer. Det er altså et bud på, hvad eleverne skal udvikle af kompetencer for at have en fuld, hvad skal vi sige, digital kompetence, altså kunne navigere og kunne anvende og bruge digitale ressourcer. Og også sociale medier. Altså basale færdigheder, hvordan kommer man derhen, hvad skal man klikke på, åbne og lukke, søge og downloade, at kunne navigere, altså at kunne orientere sig i de her digitale netværk og også lære strategier til at bruge internettet, at kunne klassificere, altså organisere information efter et særligt skema eller efter genre. Eleverne skal kunne evaluere den indhentede information, blandt andet ved at vurdere kvalitet og afsender osv. Eleverne skal kunne kommunikere i forskellige medier og modaliteter. De skal kunne samarbejde og tage del i de her internetbaserede læreprocesser, og så skal de selvfølgelig også selv kunne skabe, altså producere forskellige former for multimodale tekster. Der er rigtig meget at tage fat på, fordi det er nogle kompetencer, som vi skal give eleverne, som vi skal sørge for, at de udvikler, og danskfaget kan bestemt godt tage del i det. Her er lidt idéer til, hvordan man kan arbejde med sociale medier i dansk undervisning. Og jeg har særlig fokus på, hvordan der kan ske en styrkelse af fiktionskompetencen, altså en sammenhæng mellem at arbejde med fiktive tekster og med de sociale medier. For eksempel kan man tage en skønlitterær figur og skabe en Facebook-profil. Altså, hvordan ville denne her persons Facebook-profil se ud? Man kan også arbejde bevidst med, at der findes forskellige typer af profiler. På nogle sociale medier er man autentisk, altså den man er. På andre sociale medier er man anonym, når man skaber en profil. Og så kan man også have nogle sociale medier, hvor man interagerer gennem en avatar, altså skaber en repræsentation af sig selv. Man kan også have fokus på at arbejde med blog, både som genre og som en måde, man samarbejder i klassen. Man kan arbejde selvfølgelig med kildekritik og med webetik. Hvilke regler findes der for, hvordan man for eksempel opfører sig på de sociale medier? Hvad kan man tillade sig at skrive? Hvad kan man ikke? Man kan også arbejde genreorienteret, både med statusopdatering. Det er ved at være sådan, så vi kunne kalde det en genre for sig. Vi kan også arbejde med e-mail som genre. Og vi kan arbejde med at fortælle med billeder eller forstå, hvordan billeder fortæller. Der er rigtig mange muligheder. Der findes rigtig mange forskellige steder, hvor man kan få idéer til at arbejde med sociale medier i undervisningen. Det her slide viser et pinboard. Det er i virkeligheden også et socialt medie, hvor man kan indsamle og dele links til spændende steder på nettet. Det er mig, der har lavet den her opslagstavle, et board, der hedder Sociale Medier. Det kan man finde, hvis man søger på det og på mit navn. Og der har jeg altså samlet nogle idéer til, hvor man kan finde undervisningsforløb eller inspiration til at arbejde med sociale medier. Rigtig god fornøjelse med det arbejde ude i skolen.